Provianten er drevet gennem en forening, som selvfølgelig har mange medlemmer, men af dem er der en 30-40 stykker, som er frivillige. Og det er alt lige fra tømrere og elektrikere og malere og nogen, der gør rent, og nogen, der passer regnskab, og nogen, der passer butikken. Butikken har åbent 2 gange hver dag, i 2,5 timer hver gang. Og vi har åbent 363 dage om året, så der skal mange vagter til. Og det kører fint. Jamen, jeg tror, at det er cirka 20 år siden, at beboerne her i området valgte at købe murstenen her, huset. Fordi man var forudseende og regnede med, at der skulle støtte til, for at man kunne have en fortsat købmand i sådan et lille område som vores, med 200-300 indbyggere. Og den blev så købt på andel. Også folk i sommerhusområderne valgte at købe andele. Og så lejede man det billigt ud til en købmand. Men for 5 år siden måtte det også stoppe på grund af begrænset omsætning. Og så valgte byen at tænke nyt. Fødevarestyrelsen og landkortterminaler, nej, det var vist ikke lige noget, vi kunne overskue som frivillige. Men så kom der gang i tankerne, og opbakningen var jo vældig fin. Og for 4 år siden startede butikken op, og har været åben hver dag siden. Altså folk er simpelthen blevet bidt af købmand. Vi har alle sammen prøvet at lege købmand, og det er rigtig sjovt at gøre nu, hvor man er blevet voksen. og vi køber jo de varer ind til os selv, som vi selv mangler. Så vi har et udvalg, som ligesom retter sig mod det, vi selv synes, der skal være her. Og så kan vi sortere alt det fra, vi synes, der er ligegyldigt. Så vi har valgt kvalitet, og så har vi valgt noget til en almindelig discountpris. Og de 2 forskelligheder har vist sig at være rigtig gode. Det er det, folk gerne vil have. Vi har en fin omsætning, og vi kan svare vores udgifter. Vi har et formål i foreningen om at yde service frem for alt. Så det er det drejer sig om. Det er ikke om at tjene penge. Så vores varer, de er også billige. De er til at betale. Og det bliver folk rigtig glade for, når de er turister eller de gamle koner i byen, der kommer med deres rollator. Så kan de godt lide, når de ser, hvad varerne koster. Det, at vi har provianten i Dyreborg, gør også, at vi ligesom har noget mere liv. Vi har noget mere at byde på. Så det der liv, vi har fået i byen, før havde man fiskeriet som fællesskab, og nu har vi driften af butik og kulturhus og havnen som forskellige foreningers fællesskab. Vi støtter op om hinanden. Det er rigtig godt.